I Borgerforeningen og Svendborg Teater, der kan du holde traditionelle møder i utraditionelle rammer. Vi er et kulturhus, som er vant til at afholde store arrangementer med rigtig mange mennesker. Derfor har vi virkelig professionelle folk på, som kan være med til at hjælpe til, at I får det helt perfekte møde her hos os. Når I kommer her og skal holde møde i Borgerforeningen Svendborg Teater og f.eks. i Guldsalen her, så viser I ligesom også jeres medarbejdere, at I har givet det noget tanke, hvad det var for et møde, de skulle ud til. At I faktisk har valgt at træde lidt ud over kanten. Hvis man arrangerer et møde her på scenen i Svendborg Teater, så er det klart, at det giver mødet det ekstra twist, der gør, at mødedeltagerne får en wow-oplevelse. De bliver benovet, de bliver chokeret måske, og det er helt sikkert et møde, de vil huske, når de går hjem. Når I holder jeres møde her, så er det ikke kun rammerne, vi tilbyder, så er det også, at det er et hus, hvor man kan få lækker mad fra vores restaurant. Vi har også professionelle lys- og lydteknikere. Derudover så er der et helt hus med mange forskellige lokationer, så man kan sprede sig ud over mere end bare det ene sted, hvor man sidder og holder møde. Der er kun fantasien, der sætter grænser.